Så lige til et søm til ligkisten for fordommen om, at der kun kan være blomster, hvor der ikke er græs. Hvorfor man skal have køer til at æde græsset, som man siger. Men det passer ikke. For på den her skønne mark, der står græsset altså højt, og der er masser af blomster. Nogle af dem er givetvis sået, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg synes, det er lige meget. Der er nogle flotte pileurter, der er honningurt, der er rød blåhat, der er røllike, der er solsikker, og sikkert mange flere. Også perikon kan jeg se herfra. Og ja, det er en rigtig, rigtig flot blomstereng, der er her. Der er græs, og der er ingen køer. Det kan sagtens lade sig gøre.